Milhouse får ny frisyr, han begynder at ligne sin far mere og mere. Det er om lidt i den første aften, Simpsons. Og så må du nyde det i aften, for det er sidste gang, du får klassiske Two and a Half Men-episoder her om aftenen. I denne omgang i hvert fald. Mamma, jeg synes, den her smager endnu bedre end før. Det er fordi mamma er naturtalent. Programmet blev præsenteret af Don Mio. Programmet blev præsenteret af Viasat. Premier Leagues hjemmebane. Programmet præsenteres af Tiesto og EDM Copenhagen. Been excited by showmen and performers of old. Now I want to bring their amazing and forgotten techniques to a 21st century audience. Goodwin's utrolige evner i aften klokken 21 på TV3 Plus. I want you and your 5-0 task force to take over the case. Sam, 5-0. At følge reglerne. See that officer? I'd like to press charges. Er ikke noget for dem her. Do that. What is this? Who are you? 5-0. We're extending your stay. Hawaii 5-0. Ny afsnit mandag fra klokken 21 på TV3 Plus. Så er der Simpsons. Du får et par fra den seneste, den 24. sæson. Milhouse ændrer stil. Husk for øvrigt, at det er i morgen aften, vi runder sæsonen af.